Typer lykke. Lykke. Jeg er lykkelig gift. Jeg ved, at min kone elsker mig. Jeg ved, at min mand elsker mig. Det lykkelige ægteskabs tryghed og rutiner. Det er i familien, at man kan opnå den største glæde af lykke. Ægteskab er definitionen på lykke. Hjemme dem er inderlighed og lykke. Der er en fortættet atmosfære og ro. Jeg vender mig mod lyset, fordi jeg mener, at klarhed og blødning er lykke. Jeg er lykkelig. Jeg befinder mig i lyksalighetens tempel fuld af smækkende lykke. Den intime godhed, lykke og ægthed. Den der lykke føles som foråret. Kærlighed. Du er bare mit livs helt store kærlighed. Vi skal helst melde i kærligheden, da kærlighedsløv eventuelt brænder. Jeg har altid søgt efter den bundløse dyrebare enestående ægte kærlighed. Vi skal have kærligheden med. Ægte kærlighed, det er hjertet stort nok til at kunne ramme. Så stor en kærlighed kan knække koden bag kærlighedens gader. Der er da ikke noget bedre end at snakke om forelskelse og følelser af kærlighed. Eller at modtage beundring, komplimenter og kærlighed. Vi må tale noget mere om den dyrebare overstrømmende kærlighed. Det føles bare så rigtigt, når kærligheden rammer. Trænger vi ikke alle til at finde den alt overskyggende, sande og ægte kærlighed, der giver ro til hjertet. Jeg føler lidenskabelig vild kærlighed. Ægteskabet. Jeg vil rigtig gerne giftes med dig, fordi jeg elsker dig med hele mit hjerte. Fri-rit sætning. Det er meget gribende og smukt at sige. Du skal fri til din elskede. Du skal erklære din evige kærlighed til din elskede. Det er manddoms ædleste værk at blotte sig og åbne sit hjerte for sin kommende kone. Bruden skal bare have det bedste til sin store dag. Vi er mand og kone. Vi har vores egen lille familie. Men vidunderlige kone venter sig. Vi venter et kærlighedsbarn. Et endeligt ønske, at det må være raskt og sundt. Det bliver en uforglemmelig oplevelse. Forældrelykken. Moderkærligheden. En moders kærlighed er det vigtigste i livet. Vugges i søvn sammen med det bankende moderhjerte. Så sødt, så vel, lille skønne barn. Vi har ansvar for et fuldstændig hjælpeløst lille væsen. Et lille nyfødt barn. Dit blod værdier. Dit lille hjerte. En lille putte knyttet under kanden. De er altså så hårdt, så det lille barn kan føle sig tryg og varm. Trøste lille barn, når det græder. Pusle om det lille barn, så det græder sig i søvn. Det lille pus smiler af glæde. Et vidunderligt livsbekræftende udtryk i ansigtet. Du er undværdig. Hver dag er jo et mirakel. Det sætter livet i perspektiv. Vidunderligt familiemiljø med afslappet, hyggelig og opløftet stemning. Det hele er med enlighed med søde familievenner. Farmor, du er den bedste moder. Farfar, du er den bedste fader. Mormor, du er den bedste moder. Morfar, du er den bedste fader. Hjerte. Udtømmede, ængstede, bundløs gode hjerte. Du skal ture at lade det hulste hjerte røde. Det hjerte milde husvalder. I hjertet dybt forborgen. Hjerte uskylds ren. Jeg kunne bare mærke, at det var noget helt specielt, noget helt særligt, sådan noget til hjertet, sådan helt inderstinde. Der er et sted i mit hjerte, som kun du kan udfylde. Du giver mig hjerterum og plads. Hjertets glæde løfter os overalt. Min hjertens kær. Når hjertet smiler af glæde. Glæde og hjertevarm. Fuld af hjertevarme. Dit friske hjerteblod. Hjertens fødsel. Fred i mit brystefærdige forventer følefulde hjerte. En fornyet påskyndelse af blomsten trives i det stille hjerte. Elskelse. Hej smukke, jeg elsker dig. Jeg elsker dig i mit hjerte. Hej elskede, du er så smuk. Hej elskede, hvor er du smuk. Hej elskede, uden dig kan jeg ikke leve. Det er jo hende, jeg elsker. Jeg savner min elskede skat. Min dejlige elskede, skønt. Jeg elsker dig bare så højt. At blive elsket uden bedømmelse, betingelser eller tvivl. Ligesom man elsker sine børn, skal man elske den, man er gift med. Forelskelse. Stormen af forelskelse. Jeg er vildt forelsket til op over begge ører. Det er så hård og ærligt, dejligt flit samt for at vide underligt skønt at være forelsket. Romantisk forelsket. Forelskelsens gnist. Hun har jo det der forelskede blik. Forelskelsens livlige perler. Hver morgen er forelsket. Følelse. Det føles bare så rigtigt der. Dybt tilfreds, stærk, varm følelse af omsorg. Dejlige føde følelse kom der frem. Søde følelse af intim kontakt og nærhed. Følelse, nærvær, varmen og ømheden. Følelsesansen. De sarteste fagtag, knus, kram, kys og kærtegn. Men lykkes kys på dine kinder. Kysser om din pande og din øjenlåg. Giv hende en knus og tag hende ind til sig. Straight og løs hår. Jeg har aldrig nogensinde mødt en pige, som jeg så godt kunne tænke mig at holde om. Jeg har aldrig nogensinde mødt en pige, som jeg så godt kunne tænke mig at kramme. Jeg har aldrig nogensinde mødt en pige, som jeg så godt kunne tænke mig at holde om og at kramme. Det er sådan en underlig og varm ro, der går gennem kroppen, som en blød fornemmelse, hvor det er rart at føle og mærke hende, som man elsker, og holde hende ind til sig. Din skønne varme kern. Du er blød som silk. Dejlig fornemmelse af engelblød hud med naturlig glød. Helt nat ved min bryst. Her tæt ved min bryst. Pigen. Min egen søde lille pige. Jeg har bare altid drømt om at finde sådan en sød pige som dig. Jeg elsker dig så meget, min lille pige.
Du er bare den skønste pige, der findes i hele verden. Jeg har bare aldrig nogensinde været så forelsket i en pige, som jeg er i dig. Du er sådan en lille pige, der får hjertet til at falde helt til ro. Det er bare alt ved dig, der er dejligt. Du er bare så smuk og så sød. Du er så henrivende smuk og sød, lille skat. Hej smukke, hvor ser du godt ud? Hvor er du bare smuk? Hej skønne, sød og vidunderlig lille skat. Dine kønner er bedørende. Inderst inde, der har jeg en oplevelse af, at du er noget helt særligt, ægte og ømt. Jeg synes godt nok, at hun er en vidunderlig pige. Den lille pige, hun er simpelthen bare så vidunderlig. Hun er så smuk, den lille vidunderlige pige. Jeg elsker bare den lille pige så højt. Den lille pige gør mig til et helt menneske. Hun har bare sådan en inderlig ro. Det er bare alt ved hende, der er så dejligt. Jeg synes bare, at hun er så utrolig smukt. Hun er bare så ubeskriveligt smuk. Jeg er slet ikke i tvivl om, at det er hende ene og alene. Hun er så inderlig sød. Hun har inderligheden roen og sødmen. Det er bare alt ved hende, der er skønt. Hun er det skønste, der findes på hele jorden. Det at få hende vil bringe ufattelig glæde ind og stinde. Hun har et mildt væsen. Det milde og skønne væsen. Hun bringer glæden og smilet frem. Den der skønne vidunderlige livsglæde i hendes øjne. Hendes bløde varme hånd. Hendes søde, friske smil og værmod. Døden. Uskyldsrenheden, hvor man har troen på det gode intakt. Uskylden, hvor alt var nyt, og man ikke vidste, hvad man gik og lavede. En jomfrufin, rene jomfru, underfuld af jomforstand, uberørt og smittet. Udvortes af fire ærbar, blodfærdighed og uskyld. Ærbar pivlil, piger med glomster, kranser og sløjfe hårdt. From køn og lønlig i branders. Dit kyske blik, aflagt kysters lufter. Ædelkvinden, der lever et fromt liv. Vigentæten og smukke ønder.